stjerneruter, der kommer der. Så vi er i gang med en opvarmning nu her. De er så klar til det her. De glæder sig max til at skulle på møde. Og det er sådan i en... Over det om i går. Ja tak, ja. Og altså med konkurrencerne her, og ja, det er Ja, tillykke. Nummer 1 på årets liste. Overrækker medaljerne. Og den første, det er naturligvis bronzemedaljen til Alberte Emilie Greve fra Lotto Vestby. Sølvmedaljer til Rebecca Kørner. Og dansk mester for 4. gang, 2 guldmedaljer, Danmarks Idrætsforbunds officielle guldmedalje og Danmarks Cykelunions officielle guldmedalje. Mine damer og herrer, Emma Cecilia Skovbjerg! Det er gang, at Emma Norsgaard Bjerg, hun iklædt Dannebrogs trikoten og et håndtryk naturligvis. Og så er der måske det, rytterne er allerglade for, nemlig gavesjek og håndtryk. Og der er flere. Ja, der er det hele. Hun er travlt, borgmesteren. Sådan. Og håndtryk. Og så den sidste. Tak til borgmesteren. Og så er det repræsentanter fra Herning Cykelklub, der giver blomster til de 3 medaljevindere. Og så, mine damer og herrer, så kommer vi til de højdepunkter, som altid er fascinerende og rørende, nemlig den danske nationalmelodi. Til Emma Cecilie Norsgaard Bjerg, til Rebecca Kørner og til Alberte Emilie Greve. Og det er Danmarks Cykelunions. Og der er også Danmarks Idrætsforbunds officielle DIF-medalje, og så er der Dannebrogs trikoten, som Mathias Kjeldmose i det næste års tid skal bære i alle internationale cykelløb. Så er alle medaljerne på plads. Og håndtryk, så er det borgmester Dorte Vest, som overrækker laurbærkrans til Mathias Kjeldmose. Og håndtryk og der er naturligvis også blomster, og det er cykelryttere, ungdomsryttere fra den lokale klub, Herning Cykelklub. Mine damer og herrer, tag godt imod stort applaus til Mathias Kjeldmose, Kasper Askren og Mikkel Bjerg. Og her i regnen
som har taget lidt til, så håber jeg, at vores lydteknikere har holdt ud den sidste halve times tid. Så nu gør vi klar til den danske nationalmelodi. Mathias Gjelmose, Kasper Askren og Mikkel Bjerg. De er ved at sætte godt fart på, og vi kan se nogle orange rytter og nogle blå og røde rytter i front. Det er Nick Trek, og det er Influence. 50 sekunder, 50 sekunder, 50 sekunder og 4 omgange. 50 sekunder for de 4 mand i fremtid. Og her kommer rytterne susende over fronten af feltet. 38 sekunder, 38 sekunder. Og skilægger op i hånden, og de har kørt stærkt nu her. Til Mikkel Bjerg med 32 sekunder rundt. Og vi kan også se, hvordan der bliver de tænder nu. Det er altså nu, det skal afgøres. Og der er måske lige nogle rytter, der vil blive serveret her. Vi har Kasper Pedersen her. Vi har Skelmose, der når her også. Vi har en UX-rytter, der sidder lige efter her. Så er vi godt kraft. Alt muligt. Det her, det er nogle af Danmarks bedste, og det er også nogle af verdens bedste tilrytter, der skal afgøre det igen. Og de sidder der alle sammen, Kasper Ask. Og det er en Nikolaj Hovmand og Mads Mølgaard, der vinder finalen. De første kønner bringer sig foran 19-0 her.